sætter et stort fokus på kvalitet og frisklavet mad med økologiske grøntsager. Og så laver vi maden ud fra der. Netop for at få et samspil og en energi og en lyst. Og så det her med, at personalet også føler, at de er en del af det. Vi er sammen som en lille madfamilie. Det er et 10-kroners marked, som jeg laver om morgenen. Der sætter vi nogle forskellige ting op. Croissanter og økologiske morgenboller, som vi selvfølgelig selv laver. Yoghurt, hvor hver del koster 10 kroner. Men der har vi så lige toppet det med at sige, at om fredag, der gør vi det, at vi laver en fuld buffet. Ikke en tallerkenpris, men man spiser, hvad man vil, og det koster 30 kroner. Og det er så med juice inkluderet i det. Jeg vil godt ligge i en prisklasse, hvor at man mærker, at man får meget, meget for pengene. Det bliver et kæmpe hit. Vi laver aftenretter, og vi laver vores friske, lækre salater. Frisk brød, friskbagt rugbrød, som vi vil sælge, man kan tage med hjem til sin familie. Og det vil gøre til 45 kroner for en aftenret og 25 kroner for en salat. Jeg føler mig meget, meget privilegeret over at få den her mulighed, og den chance vil jeg gribe, og det kommer jeg til at mærke.